Det ser møghamrende godt ud for dansk comedy i dag. Men hvad med fremtiden? Kan vi, når vi går hjem i aften, lægge vores hoved blidt på puden og tænke, nu er dansk comedy fremtid sikret? Det finder vi måske ud af nu. For her kommer de. Vi vil godt præsentere de 3 nye håb. Første håb på scenen er Jesper Røndahl, født den 27. juni 1979. Jesper har optrådt nogle år i Sverige, men er helt ny på den danske scene. Hej. Ja, jeg er fra Sverige. Min mor er dansk, men jeg har boet i Sverige hele mit liv, så hvis jeg ikke lige forstår, hvad jeg siger, så er det fordi, jeg er lidt forkølet i dag. Så det må jeg undskylde. Men jeg har lært dansk af min mor, og det er jo fint nok. Det er bare det, at min mor hun flyttede fra Danmark i 1969. Så jeg har jo lært at snakke som en fra 60'erne. Meget, meget store problemer i København. De unge mennesker kommer op til mig og så ej, meget fed Silland, fedt med nøren, det der. Hold da helt ferie, du. Vil du godt have en bolsje eller noget? Ej, hvor sent. Nu skal jeg tage rutebilen hjem, tror jeg. Så det er meget svært med det. Men det er min 4. gang, jeg laver stand-up på dansk. Men jeg kan godt forstå, at man skal gerne have en Tyrannosaurus Rex joke herover. Og det er samme i Sverige. Og jeg har en, det er sådan, altså... Jeg tror, at Tyrannosaurus Rex er uddød, fordi den har jo de her små misfosterklør, ikke? Og det resulterer i, at lige meget hvad den sagde, så gjorde den ufrivillige gåseøjne. Så man kunne slet ikke tage den seriøst, jo. Hvis en eller anden hunddinosaur kom hen til den, så hej, vil du knippe? Ja, meget gerne, du. Hvad sker der? Er du ironisk, eller hvad sker der så? Nej, jeg synes, du er rigtig sød, du. Ja. Nej, så skrider jeg bare, du. Luder. Tak skal I have. Andet håb på scenen er Mikkel Rask, født den 16. december 1987. Mikkel har optrådt i snart 3 år. Hej. Ja. Hvem siger, at svensker ikke har humor? Au, hva? Tak. Jeg er selv stor fan af svenske film. Især sådan nogle gamle artsy nogen. Og det har fået mig til at tænke på, tror jeg, sådan en som Ingmar Bergman. Sådan en fin filminstruktør. Tror jeg også, han råbte action før sine scener. Action! Jo, er det døden? Nej, Svend. Jeg var til familiefrokost i Jylland for lidt tid siden. Tak. Jeg var til familiefrokost i Jylland, og det fik mig til at tænke på, der bliver altid stillet sådan et spørgsmål til familiefrokoster i Jylland. Typisk efter maden, bukserne knappet op, sådan så kommer den, hvad har vi da gjort, at vi skal have det så godt? Og det er sjovt, det bliver altid stillet, som om der ikke er et svar på det. Det er så enkelt, vi har udnyttet den 3. verden. Det er derfor. Det er virkelig derfor. Jeg giver ikke selv så meget til nødhjælp, som jeg gerne ville. Jeg bliver meget defensiv, når de kommer sådan, prøv at se den her lille næredreng. Prøv at se, hvor tynd han er. Skal han ikke have nogle penge? Han er så tynd. Prøv at se, hvor tynd han er. Jeg bliver sådan, så tynd er han ikke. Sort slanker. You know. Vi ved alle sammen, at kameraet ligger 10 kilo til. Hvis vi trækker dem fra igen, så er der faktisk ikke noget nærebarn på det billede. Så er problemet løst. Jeg synes, det er en meget uheldig tendens, at folk ser meget sure ud på billeder, når der bliver lavet billeder af dem. Så bliver det sådan, for at være lidt cool, sådan, jeg vidste ikke engang, der var et kamera. Det er ikke en ny tendens. Jeg tror, det startede omkring Mona Lisa. Prøv at tænke, verdens største maler dig. Største portræt i verdenshistorien. Det er det smil, hun kan mande sig op til. Jeg vidste ikke engang, der sad en og malede. Det er sådan lidt. Det må have været rigtig uheldigt, dengang man kun lavede statuer af folk. Prøv at tænke, efter 500 dage, så får man... Færdig. Sad mit hår sådan der. Jeg ser altid dum ud på statuer. Mange tak skal I have.
tredje håb på scenen er Ruben Søltoft, født den 17. august 1987. Ruben har optrådt i lidt over 1,5 år. Hej! Ja, mit navn det er Ruben, og jeg har begyndt at gå rundt med en lille tophue og en lille elefant. Thank you, P-E-R. Og så er jeg blevet inspireret til at bygge en mur op gennem Jylland. Thank you, D-D-R. Og så kom jeg for sent på arbejde, så sent som i går. Thank you, shitty car. Og så har jeg jo haft en helt fantastisk opvækst. Thank you, more og far. Jeg glæder mig til den dag, hvor formanden for Vegetarforbundet i Danmark tørner op på vores tv-skærme i den bedste sendetid og siger, kære vegetarvenner, der er blevet gjort en forfærdelig opdagelse. Har I smagt bacon? Jeg har i løbet af sommerferien sendt en ansøgning ind til TV3 i håb om at komme med i næste sæson af Paradise Hotel. Nej. Jo, men jeg tror ligesom, at jeg vil kunne give det program et helt nyt touch. Jeg kan sagtens forestille mig programmet. Jeg ser for mig, at de øvrige deltagere og jeg sidder omkring middagsbordet, og de andre deltagere, de skændes, fordi det gør de i Paradise. Og de siger, fuck dig, og fisse, og kusse, og du skal ikke knippe mig, når rødbedeskede, og fuck dig, det skal nok selv bestemme, og hvad er en bog? Og så vil jeg bryde ind. Og sige, hey. Jeg tror, vi bliver optaget. Fortsat god aften.